Hej og velkommen. I den her video skal vi tale om, hvordan du bedst børster og renser dine tænder. Vi kommer til at tale om, hvilke tandbørster der er bedst, om det er bedst at bruge en manuel tandbørste eller en elektrisk tandbørste, og vi kommer til at tale om, hvordan du bedst renser mellemrummene mellem tænderne. Vi vil præsentere forskellige produkter og metoder til, hvordan du bedst bruger dem. Til sidst skal vi tale lidt om tandpasta. Vi laver en serie af videoer, som går i dybden med emner inden for tandpleje og tænder. Vi vil gerne udbrede kendskabet til, hvordan man bedst passer på sine tænder, og derfor har vi lavet de her små videoer. Vi giver de samme informationer nu, som vi giver til vores patienter hver dag på klinikken. Så kan man se og gense videoerne, når man har tid, og alle kan være med. Grunden til, det er nødvendigt at børste tænderne, er, at der vokser bakterier på tænderne. Bakterierne danner belægninger på tænderne, og hvis de ligesom bliver for tykke, de her bakteriebelægninger, så er det, der kan opstå sygdom. Bakterierne har udviklet sig sammen med os igennem lang tid, og normalt vil der være en balance imellem bakterierne og så den person, der har tænderne, sådan så at bakterierne og verden lever sammen uden at skade hinanden. Men med den livsstil, som vi har nu her, hvor vi får alt for meget sukker, så bliver den balance ofte forrykket, sådan så at bakteriebelægningerne kan komme til at lave sygdom, og det kunne fx være huller i tænderne, eller det kunne være paradentose. Derfor er der brug for, at vi holder bakteriebelægningerne nede, og vi skal ikke bruge mundskyldemidler og desinfektionsmidler og gift osv. til at slå vores bakterier ihjel. Det lyder nemt at gøre det, så skal man ikke arbejde så meget for det. Men ulempen er, at vi slår de bakterier ihjel, som egentlig beskytter os imod, at der kunne komme andre fremmede bakterier til, som vil lave endnu værre sygdom i munden. Der er for eksempel bakterier, som laver hjernehindebetændelse osv., som er fremmede bakterier, som vil kolonisere os, men som vores egne bakterier egentlig beskytter os imod. Ved det, at de sidder og optager pladsen og aktivt bekæmper fremmede bakterier. Så vi skal prøve at finde en måde at arbejde sammen med vores bakterier på, så vi kan leve i symbiose, i stedet for at bekrige vores bakterieflora og ødelægge den balance, som der egentlig gerne skulle være. Og det gør vi bedst, hvis vi gør det med mekanisk børstning, hvis vi mekanisk renser bakterierne væk. Der findes ikke noget kemisk middel, som man kan bruge, som kun fjerner de dårlige bakterier. Det vil være alle bakterierne eller ingen af bakterierne. Og så er det klart bedst, at det er mekanisk rensning, vi bruger i stedet for. Til at fjerne de fleste af bakterierne, der er det hensigtsmæssigt at bruge en børste, og der er de manuelle tandbørster, og der er de elektriske tandbørster. Og vi vil kigge på dem begge og snakke om, hvad fordele og ulemper er. Fordelene ved den elektriske tandbørste, det er, at det kræver ikke en god teknik at bruge den. Og det er en særlig stor fordel, hvis man har svært ved at bruge sine hænder af en eller anden grund. Eller hvis man skal børste på andre, for det er faktisk ret svært at komme til at børste på andre, for eksempel et barn, så vil det være de store muskler i armen, som man bruger, og de er ikke egnet til at lave de små fine bevægelser, som vi skal bruge, når vi skal børste tænderne. Så hvis man skal børste tænder på sine børn, for eksempel, så er det en kæmpe fordel at have en elektrisk tandbørste til dem. Desuden så advarer tandbørsten også. De fleste modeller har sådan en funktion, så den advarer, hvis man kommer til at trykke for hårdt med den. Her der kan vi se, at børsten den bliver rød, hvis det er sådan, at man trykker for hårdt. Så det er også en stor fordel ved de elektriske tandbørster. Og mange har en timer-funktion her, som man kan se. Nu er den sur tandbørsten, fordi jeg har kun børstet i 8 sekunder. Så det er også en fordel, at den ligesom holder styr på, hvor længe man har børstet. Så er der ulemperne, og det er prisen især. De elektriske tandbørster er væsentligt dyrere end de manuelle tandbørster. Jeg synes, hvis man køber en elektrisk tandbørste, så er det vigtigt, at man tænker på ikke at købe en, der er alt for dyr. Fordi at med de moderne elektriske tandbørster, der vil det faktisk være sådan, at
Det eneste, man får, hvis man betaler mere, det er flere funktioner i appen, og ærligt talt, så har man ikke brug for nogen app til sin tandbørste. Der har kun brug for, at man kan starte den og stoppe den. Der er ikke brug for flere hastigheder eller programmer eller noget som helst. Så det er totalt overflødigt at bruge ekstra penge på det. Og man kan sige, at prisen stiger måske fra omkring 800 kroner for en elektrisk tandbørste til op til 2500 kroner for en elektrisk tandbørste. Så der er ret mange penge at spare ved ikke at tilkøbe de her overflødige funktioner. Så de elektriske tandbørster, de kan også nogle gange føles lidt ubehagelige i munden. De vibrerer noget mere i munden, og det er en del mennesker, som synes, at det er træls. Hvis man får fat i nogle af de ultralydstandbørsterne her, så sprøjter det også temmelig meget ud over det hele, hvis man ligesom trækker læber og kinder til side, så man kan man se, hvad man laver. Til gengæld så sprøjter det med tandpasta ud over det hele. Og endelig så er det også en ulempe, at den skal oplades, så det kan det gøre det sværere at rejse med dem og sådan nogle ting. Men til de fleste formål, så vil vi mene, at fordelene ved de elektriske tandbørster klart opvejer ulemperne. Uanset om man bruger tandbørste, der laver rotationer, ligesom denne her, eller man bruger en, der virker ved hjælp af ultralyd, så er det en god idé at vælge et børstehoved, som er blødt, hvor børsterne ikke er for stive eller hårde, for så gør de simpelthen for meget skade på tandkødet. Så altid vælge bløde børster, især til de elektriske tandbørster, som laver mange bevægelser i minuttet. Dem her, de laver måske 8.800 rotationer og 50.000 vibrationer, og den her, den laver 60.000 små vibrationer i minuttet. Det er så mange bevægelser, at de effektivt kan løsne bakteriebelægningerne, også uden at man trykker for hårdt, eller at man bruger meget stive børster. Det kan være en lidt anden historie med de manuelle tandbørster, men det kan vi vende tilbage til, når vi taler om dem. Så vil vi kigge på, hvordan man bruger en elektrisk tandbørste. Og her har vi en model, og når vi skal kigge på, hvilken teknik, der vil være den rigtige, så skal vi også se på, hvordan står tænderne i munden. Og der kan man sige, at i underkæben, der er det karakteristisk, at tænderne de ligesom hælder en lille smule indad i munden. Bagfladerne her, de står ligesom lidt på skrå indad i munden, og jeg håber, man kan se det på videoen. For det gør faktisk, at der bliver sådan et underligt trekantet rum her imellem tandkød og tand, hvor det er svært at komme til med tandbørsten. Hvis man bare holder tandbørsten lige ind på tanden her, så vil den ride på tanden, der hvor den ligesom er tykkest, og så på tandkødet, og så kommer den ikke helt ned til kanten af tandkødet. Så der vil man typisk se, hvis man farver tænderne ind med sådan noget farve, at man kan finde noget, nogle bakterier, som ikke er blevet fjernet der. Når man børster med en elektrisk tandbørste, så holder man den sådan set bare stille og roligt ind på tanden, og lader børsten arbejde et lille stykke tid, inden man så flytter den videre. Man kan lave sådan nogle lidt små bevægelser her frem og tilbage, og lægge mærke til, at jeg holder den på skrå, børsten, sådan så at nærmest en vinkel på 45 grader, eller så er den noget skrå ind mod tandkødet. På den måde så kan man se, så kommer børsterne lige rundt helt nede ved tandkødet. Der er ikke brug for at børste selve tandkødet. Tandkødet har ikke brug for at blive børstet. Det renser sig selv. Det, der har brug for, det er at få fjernet de bakteriebelægninger, som sidder helt nede ved tandkødskanten. Og det gør man altså bedst ved at holde børsten på skrå, lade den arbejde lidt, inden man flytter den videre. Når man kommer til fortænderne her i underkæben, så kan det være, det er underkæben det her. Så kan det være en god idé lige at holde læben lidt ned og se sig selv i spejlet samtidig med. Fordi vi kan ligesom bedre løfte vores overlæb i overkæben, end man kan sænke sin underlæb. Og det der så sker, det er, at så bliver det kun den øverste del af fortænderne i underkæben,
der bliver børstet. Mange glemmer at komme helt ned til tandkødskanten og få fjernet de bakterier, som der er dernede. Så i underkæben er det en god idé simpelthen at tage sine fingre og så lige holde ud i læben eller kinden, så man kan komme til at se, hvad det er, man arbejder med. I overkæben, der er det lidt en anden historie, fordi at der vender tænderne udad. Så det er lidt nemmere at komme ind på bagfladerne i overkæben og få børstet. Det er også nemt at komme til på ydersiden, så overkæben volder sådan set ikke så mange problemer, andet end at tandkødet er relativt sart her på ydersiden. Så her skal man altså være lidt forsigtig, når man børster, og ikke få brugt for mange kræfter, fordi så er det altså, at man risikerer at lave skader på tandkødet. Og det vokser ikke tilbage igen, tandkødet. Hvis man først har skubbet det væk med tandbørsten, så kommer det altså ikke tilbage igen. Og de steder, hvor tandkødet har trukket sig væk fra roden af tanden, der giver det isninger i tænderne, følsomme tandhalse, sådan så hvis man spiser noget koldt, eller der kommer kold luft på overfladen af tanden, så får man de her isnende smerter måske. Og samtidig så vil roden også med tiden blive mere slidt, og det er fordi, der er ikke noget emalje på roden. Roden den mangler det, stærke slidlag, som er på tandkronen, og som beskytter tandkronen mod slid. Og det har roden ikke på samme måde, så derfor så vil man lige så stille arbejde sig ind i roden og lave sådan en fordybning i roden, hvis man får skubbet tandkødet væk fra roden. Så det er altid en god idé at være forsigtig, når man børster, og bruge nogle bløde tandbørster, for at det ikke skal ske. Så kan vi se på de manuelle tandbørster. Når vi skal vælge en manuel tandbørste, så er det en god idé at vælge en type ligesom denne her. Det, der egentlig er det vigtigste med en manuel tandbørste, det er, at børstehovedet det ikke er for stort. Hvis børstehovedet det bliver for stort, så bliver det svært at føre børsten rundt i munden, så det er simpelthen svært at komme til. Og nogle typer, de er simpelthen lavet, så de er ret lange i det. Og det er altså ikke meningen, at man skal kunne børste hele siden, uden at bevæge tandbørsten nærmest, fordi så bliver det umuligt at komme herom bagved de bagerste tænder, og svært at komme rundt her i rundingen. Så jeg vil sige et relativt lille børstehoved, og så tætsiddende børster, ligesom der er på den her tandbørste. Og vi har ikke nogen aftaler med nogle firmaer, men man kan sige, at denne her tandbørste er lavet af et schweizisk firma, der hedder Curaprox, og de laver faktisk udmærkede produkter, udmærkede tandbørster og små mellemrumsbørster også til at bruge i tandmellemrummene. De er bløde, de her tandbørster, men ved det, at hårene sidder tæt, så er de stadigvæk effektive. Og måden, man bruger dem på, de manuelle tandbørster, jamen det er simpelthen, at man laver sådan nogle bitte små knuppende bevægelser her. Forestil sig, at man laver nogle små cirkler eller nogle små bevægelser frem og tilbage. Og ligesom med den elektriske tandbørste, så lader man den lige arbejde lidt et sted, inden man flytter den videre til det næste sted. Så små cirkelbevægelser her, eller bare frem tilbage bevægelser. Ikke sådan nogle store skurende bevægelser. Hvis man bruger de her store skurende bevægelser, vil man højst sandsynligt komme til at skade sit tandkød. Det er den ene ting. Den anden ting, der sker, det er, at tandbørsten når ikke ind imellem tænderne på samme måde. Den kommer primært til at arbejde på de allermest prominerende dele af tanden. De dele af tanden, som ligesom rager længst ud. Børstehårene får simpelthen ikke tid til at komme ind imellem tænderne. Hvis man bruger de små knuppende bevægelser, så er det tydeligt at se, hvordan børstehårene de søger ind imellem tænderne også, og får renset så langt ind, som det er muligt. Det er ikke muligt at rense fuldstændig hele mellemrummet med bare tandbørstning. Det kan ikke lade sig gøre, fordi tænderne de sidder simpelthen for tæt. Men det er en betydeligt mere effektiv metode. Den kaldes også gnuppemetoden, fordi man stille og roligt gnupper bakteriebelægningerne af, uden at bruge for mange kræfter. Og igen, det er vigtigt at sørge for, at man lige trækker underlæben til side, sådan så at man sikrer sig, at man kommer helt ned til
kanten af tandkødet i underkæben. Og ligesom med den elektriske tandbørste, er det en rigtig god idé på indersiden af underkæben at vinkle børsten en lille smule skrå ind mod tandkødet, og så igen bruge de her små knuppende bevægelser til at få fjernet bakteriebelægningerne. Og her kan man allerede se, at det betyder noget, hvor stort børstehovedet er, for det er faktisk lidt svært for mig at komme til med bare denne her børste, som endda ikke engang har så stort et børstehoved. Det er også vigtigt at komme om bag på den bagerste tand her, ikke også? Der er mange, som glemmer lige at få børstet her om bagpå, ikke også? Men det er jo selvfølgelig vigtigt, at det sted også bliver børstet. Det var, de elektriske tandbørster og de manuelle tandbørster. Så har vi stadigvæk brug for at få renset mellemrummene. Og til det brug, der har vi, forskellige hjælpemidler. Vi har tandtråden. Igen, vi har ikke noget samarbejde med Oral-B, men det fungerer godt med den her tandtråd, fordi den er tynd. Der er også mange, som stiller spørgsmål til, om den indeholder det her stof, teflonstof, PFAS. Og det gør lige nøjagtigt den her tandtråd ikke. Så der er man altså fri for de her ting. Så det er sådan set den, jeg selv bruger. Så findes der de her mellemrumsbørster, som er utrolig effektive. Dem vi har her er fra igen det her schweiziske mærke Curaprox. Det spiller ikke nogen rolle, hvilket mærke man bruger. Men det her, det fungerer i hvert fald. Og den sidste ting, som vi har til at rense tænderne med, det er tandstikker i forskellig udformning. Tandstikker er det mindst effektive, og derfor så vil vi ikke umiddelbart anbefale, at man bruger tandstikker, men jeg skal nok kommer til at gennemgå alle metoderne. Super. Vi starter med tandtråden. Og tandtråd. Rigtig mange mennesker synes, det er svært at bruge tandtråd. Den mest effektive måde at gøre det på, det er simpelthen ved at tage et pænt stort stykke, sådan 40 cm, ligesom jeg har her, og så vikle det op omkring pegefingrene. Det er også det, jeg selv gør. Nu er der styr på tråden. Nu har man kontrol over den. Nu kan man holde den stram på en måde, så man ikke er nødt til at have alle fingrene ind i munden, fordi det er umuligt. Det jeg så gør bagefter, det er, at jeg bruger pegefingeren på den ene hånd, og tommelfingeren på den anden hånd. Nu kan jeg komme rundt. Jeg kan bruge pegefingrene i begge sider til at stramme tråden til, sådan så den er stram. Og samtidig så kan jeg styre tråden med tommelfingeren på højre hånd og langefingeren på venstre hånd. Nu kan jeg faktisk komme langt ind. Jeg kan komme rundt her ved de forreste tænder. Og til de bagerste tænder, der kan man bruge langefingeren på begge hænder. Nu kan man lave sin egen lille tandtrådsbøjle, kan man sige. Og så bliver der plads, fordi langefingeren rækker relativt langt ind i munden, så bliver der plads til at komme ind også til de bagerste tænder. Og det man gør, når man bruger en tandtråd, det er, at man sætter den ned i tandmellemrummet, trækker den over til den ene tand, og så skræller man bakterierne af den tandflade ned i samme tandmellemrum, over til den anden tand, og så skraber man også bakterierne af den. Så man renser altså i et tandmellemrum hver tandflade for sig. Sådan. Over til den anden tand. Sådan. Det er ikke nok bare lige at køre ned og op her, fordi så vil der være nogle bakterier, som sidder helt nede ved tandkødskanten, som man ikke når at få fjernet. Så det er altså vigtigt at få renset hver eneste tandflade for sig. Det er også en god idé, at man ligesom flytter det sted på tråden, som man arbejder med, så det ikke er det samme sted på tråden, man kører op og ned hele tiden, fordi så på et eller andet tidspunkt, så får man jo altså skåret det igen. Der findes faktisk sådan nogle små tandtrådsbøjler her også, og
de findes i forskellige udformninger. Det er til de mennesker, som synes, at det er besværligt at bruge tandtråd med sine fingre. Det, der er godt her ved det system her, det er, at når man trykker på de her på plastikhåndtaget, så strammes tråden. Fordi hvis der ikke er noget til at stramme tråden, så bliver det svært at få den ned imellem tænderne, der hvor den sidder tæt. Og her kan det fint lade sig gøre. Og igen, man bruger den på samme måde, ned i et tandmellemrum, over til den ene tandflade, ned i samme tandmellemrum, over til den anden tandflade, og så skraber man bakterierne af. De her holdere kan til nøds faktisk godt bruges flere gange. De er relativt dyre. Jeg tror, de koster en 5-7 kroner stykket, så det er for dyrt at smide dem ud hver eneste gang, og der kan man sige, der er det sådan set fint nok at skylle dem under vandhanen, og så bruge dem igen. Det er jo ikke anderledes end en tandbørste, som man heller ikke smider ud efter hver gang. Det tænker jeg er, det der er værd at sige om tandtråd. Så går vi videre til det næste hjælpemiddel, og det er de små interdentalbørster. Interdentalbørsterne består af en ståltråd, og så er der nogle børstehår på her ved siden af. Og børstehårene, de er lidt stive, så de vil gerne forsøge at rette sig ud, og på den måde så får man effektivt renset hele tandmellemrummet. De findes i forskellige størrelser, og det er særligt godt til folk, der har lidt mellemrum imellem tænderne. Hvis man bruger for lille en størrelse af de her flaskerenserbørster, jamen så får man simpelthen ikke renset hele tandmellemrummet. Så derfor så er det en god idé måske at have flere størrelser, sådan så at de steder, hvor tænderne sidder tæt, og hvor der ikke er så meget mellemrum, der kan man bruge en lille størrelse, mens at de steder, hvor der så eventuelt er mere plads, der har man nogle større størrelser. Så det vil ofte være sådan, at det er nødvendigt at bruge mere end én størrelse. De kan bruges mange gange, dem her. Hvis de skulle risikere at bøje, så kan man rette dem ud igen. Det der er det gode ved det fabrikat her fra Curaprox, det er, at tråden er kort. Det gør det alt andet lige ikke lettere at komme ind til de bagerste tænder. Hvis man har en meget lang tråd, så er det svært at få plads i kinden. Så det jeg faktisk også gør, når jeg skal rense med de her børster, jamen det er, at jeg giver den et lille buk her på 45 grader. Så, nu har den fået et lille buk. Så er det lidt nemmere at komme forfra med, flaskerenserbørsten, og så komme ind imellem også de bagerste tænder. Og når man bruger dem her, så skal de sådan set bare ind og ud. Det er ikke nødvendigt at stå og save en hel masse her. Det er der ikke brug for. Så længe at flaskerenserbørsten gør en lille smule modstand, når den kører igennem mellemrummet, så er det sådan set rigtig fint, og så er det den rigtige størrelse. Hvis den bare lige går igennem uden modstand, så er det for lille en størrelse. Og det her, det kan man klare sig med at gøre, både tandtråd og interdentalbørste, det kan man klare sig med at gøre en gang om dagen. Det vil være nok. Det er ikke nødvendigt at gøre det mere end en gang om dagen. Og det er rigtig smart at rense mellemrummene, inden man børster tænderne, fordi så får man fjernet de bakteriebelægninger, som tandbørsten den ikke kan fjerne. Og så de tandflader, så de er rene til, når man så børster tænderne med fluortandpasta efterfølgende. Så kan de fluor, der er i tandpastaen, det kan komme til at sætte sig også i mellemrummene. Og det er jo nok nærmest i mellemrummene, at risikoen for at få huller er størst, fordi det er de tandflader, som er sværest at holde rene. Så en gang om dagen er det vigtigt at få renset tandmellemrummene. Så har vi tandstikker. Tandstikker er ikke det mest effektive, man kan bruge til at rense mellemrummene med. Og det skyldes formen på tandstikken, at den er lige, og tandens overflade er jo ligesom kugleformet. Så derfor så, hvis man skal bruge noget, som er fladt og lige til at rense en kugle med, det er lidt svært. Måden vi prøver på at kompensere for det, når vi bruger tandstikker, det er ved at rense lidt på kryds. Så hvis man fører tandstikken ind lidt fra den ene side først, sådan her, og så kommer
lidt fra den anden side bagefter. Sådan. Så kommer tandstikken til at arbejde i sådan en slags kryds her, sådan så man ikke bare lige får renset midt i, men faktisk også kommer lidt ud her til på siden af tanden herude. Tandstikker de findes også med sådan en gummibelægning på her. Minder den lidt om en incidental børste, en flaskerenserbørste, men de er stadigvæk ikke fuldstændig lige så effektive, og det er simpelthen fordi, at plastiktråden her, som er midt i tandstikken, den er relativt tyk, så der er grænser for, hvor langt den ligesom kan komme ud i hjørnerne her, og de her små gummidutter her, de kommer altså ikke rundt i mellemrummet på samme måde, som den elektriske tandbørste den gør. Og det er meget tydeligt at se, hvis folk de for eksempel får behandling for paradentose, og de har noget sart tandkød, som reagerer rigtig kraftigt over for bakteriebelægninger, så er det rigtig tydeligt at se, at dem, der bruger de her gumsticks, som de hedder, at de har altså ikke nær så gode resultater af det, som dem, der bruger incidentalbørsterne. Fordelen ved at bruge tandstikker, jamen det er jo, at de er nemme at bruge, og de er billige at bruge. Man kan bruge sådan en gumstick her, den kan man bruge mange gange også, og det kan man jo også med. Især plasttandstikkerne er billige i drift, for de holder jo i årevis formentlig. Men de er altså bare ikke lige så effektive, som hvis man bruger incidentalbørsterne. Og hvis man forestiller sig, at man stikker de her hjælpemidler, som vi har til at rense tandmellemrummene, ind i noget ripsgelé. Ripsgelé har nogenlunde den samme konsistens som bakterier. Og man så stikker en plasttandsstik ind i ripsgeléen, så trækker den ud igen, så tænker jeg, at den laver et lille bitte mærke i geléen, at der vil næsten ikke være noget at se på geléen bagefter, og den har ingenting taget med sig, plasttandstikken, fordi overfladen er meget glat. Mens at hvis man kommer sådan en som den her ind i noget ripgelé, så tager den en masse gelé med ud, og hvis man kigger på geléen bagefter, så vil den være kraftigt beskadiget, der hvor man har stukket den her ting ind i overfladen. Så, tandstikker, de er nemme at bruge, men de er ikke så effektive. En anden ulempe ved tandstikkerne, som man lige skal være opmærksom på, det er, at hvis man ikke allerede har mellemrum imellem sine tænder, så vil tandstikkerne hjælpe til med at lave dem. Fordi de skubber simpelthen tandkødet væk. Skaber den plads, som de har brug for at kunne arbejde. Og det er ret uhensigtsmæssigt, hvis man skubber sit tandkød væk imellem fortænderne. Hvis vi ser på modellen her, så kan vi se, hvordan at tandkødet det danner sådan nogle små trekanter her imellem tænderne, som faktisk fylder en del af mellemrummet imellem tænderne ud. Og der vil tandstikken altså med tiden skabe sådan nogle sorte trekanter imellem her, og det gør altså, at når man smiler, så ser det ikke pænt ud. Man ser ældre ud, hvis man har de her sorte trekanter imellem tænderne. Og man kan ikke få tandkødet til at vokse ud igen. Når det først har trukket sig tilbage, så er det ødelagt, så kan vi ikke få det til at vokse ud igen. Så jeg vil sige, tandstikker, det har altså ikke nogen, god funktion. Altså man kan bruge det til at fjerne madrester imellem tænderne, hvis man allerede har mellemrum imellem tænderne, men ellers så vil jeg fraråde folk at bruge tandstikker, og så bruge enten tandtråd eller incidentalbørster til at rense med. Til allersidst kan man jo nævne, at der findes også nogle skyllemaskiner, som ligesom skyller imellem tænderne. De er ikke i stand til at fjerne bakteriebelægningerne alene. Hvis man har bakterier på sine tænder, og man farver dem ind, og man så skyller med den skyllemaskine, jamen så sidder der stadig bakteriebelægninger på tænderne. Og det siger altså mig, at den ikke er effektiv nok. Den er ikke i stand til at spule bakteriebelægningen af. Og så tænker jeg ikke, at det er en erstatning for de hjælpemidler, som jeg har talt om her. Så tænker jeg, at det kan bruges som et supplement hos folk, der har særlige behov. At hvis man har meget dybe tandkødslommer og har paradentose og sådan nogle ting, så findes der skyllere, som kan komme ned og spule et stykke ned i tandkødslommen. Det tror jeg er fint, og hvis man har problemer med at renholde sine implantater og sådan nogle ting, så tænker jeg også, at det kan have en funktion.
Men de allerfleste mennesker vil ikke have gavn af at få sådan en skyller, og den er ikke en erstatning, men et supplement til tandtråden eller interdentalbørsterne. Det var, hvad vi havde om tandbørstning. Hvis du kunne lide videoen, så giv den et like og del den gerne, så andre kan få glæde af den. Vi har taget arbejdet med de sunde tænder ud på de sociale medier, så kan flest mulige mennesker få glæde af det, og så kan folk hjælpe sig selv med at undgå problemer med tænderne. Hvis du vil vide mere om tænder og tandsundhed, så kig på vores andre videoer. Der er god information at hente. Ha' det godt, og pas godt på jeres tænder.